Det startede alt sammen, da jeg var yngre, og mine forældre blev skilt. Jeg følte ikke rigtigt, at min far gad mig, og det ville kun være, jo ældre jeg blev. Jeg kom i puberteten og følte mig bare så forkert. Jeg ikke var noget værd, og alle ville have det meget bedre uden mig. Jeg begyndte hurtigt at miste lyst til at spise, også selvom jeg vidste, hvad det kunne ende med. En spiseforstyrrelse. Jeg begyndte også at få det sværere i skolen over på alt det, som foregik inde i mig. Jeg isolerede mig selv på mine veninder og venner, og begyndte at hænge ud med typer, som ikke ville mig det godt. Det hjalp ikke lige frem på alt det, jeg følte, og det billede, jeg har lavet af mig selv. Jeg følte mig utilpas i min egen krop. Hver gang jeg kiggede mig i spejlet, følte jeg mig næsten grædefærdig. Jeg gjorde tit ting, som jeg fortryder nu. I dag har jeg et meget bedre selvværd. Jeg ved, jeg er god nok, og jeg er okay. Min veninde har hjulpet mig meget. Hun lagde på et tidspunkt mærke til, hvor tynd jeg egentlig var blevet. I starten var jeg som ingenting, men hun vidste lige, hvad hun skulle gøre for at bryde gennem den facade, jeg havde opbygget. Jeg fortalte hende det hele, og det lettede ved mit hjerte. Jeg følte virkelig, at den tunge sten i min rygsæk blev kastet i vandet. I dag snakker jeg også både med min far. Efter at have fortalt min mor om, hvad jeg følte, snakkede hun med ham om det. Hvad det nu er det bedste, jeg har gjort. For hvis jeg ikke havde gjort det, var jeg ikke, hvor jeg ville være nu.